fik tilført flere ressourcer til vores børnehave, så kunne vi gøre meget mere af det, vi er gode til. Hvis der blev ført flere ressourcer til mit arbejde, så ved jeg lige præcis, hvad jeg vil lave. Jeg ville slet ikke ane, hvad jeg skulle stille op med mig selv. Gå en tur i skoven og blive derude til om eftermiddagen. Det vil for mig være det helt perfekt. At jeg kunne være med til at gribe alle de impulsive ting, der altså popper op i hverdagen, men som tit bliver bremset af, at vi ikke er folk nok, eller vi skal være hjemme til frokosttid, eller hvad det nu kan være for at afløse hinanden. Men det at bare kunne få lov til at fordybe sig. Vi skulle finde biller, og vi skulle i skoven, og vi skulle til stranden, det hele på én gang. Alt det, som vi ikke når nu. Så ville jeg læse bøger for børnene, uden at kigge på mit ur. Være på restaurant henne i stuens køkken med børneting, uden at hele tiden kigge ud i rummet ved siden af og se, om dem, der var derude, havde det godt. Opnå bedre kvalitet i det, vi gør, uden at hele tiden at skulle blive forstyrret af dagens daglige gøremål med at tage telefoner eller lægge vasktøj sammen. Men ved nogle flere timer, nogle flere hænder, så vil vi kunne gøre det, som man egentlig skal, eller som vi egentlig skal i vuggestuen. Fordybe os. Børn, de lærer kun, og de lærer allerbedst, når de er trivsel, og de har det godt. Så det handler om børns læring. Når vi snakker tid, når vi snakker voksnes tid, så handler det om børns læring.